Hej alle sammen, og velkommen til Gør Det Selv Idéer. Og i dag vil vi så teste det her garn. Det hedder Fashion Superfur Duo. Og det er fra Rico Design. Det er 50 gram, 22 meter. Og det er egnet til en størrelse 12 strikkepind eller hæklenål. Og vi har altså 150 gram i alt, fordi vi har 3 garnnøgler. Altså 66 meter i alt. Og du kan se her, det er tre forskellige farver. Vi har den her lilla farve her til højre, og så en grålig og en blålig farve til venstre. Og så er det 95% akryl og 5% polyester. Og den her farve er nummer 5, altså nummer 5 er den lilla, og den grå er nummer 8, og den blålige er nummer 6. Vi skal altså hækle det her med en meget stor hæklenål, og jeg bruger en på størrelse 12. Der findes selvfølgelig større hæklenåle, men den her tror jeg er stor nok. Og her kan du se selve garnet, altså det i midten, det er faktisk en meget tynd garntråd. Så for selve den her garntråd ville jeg have brugt en størrelse 4 hæklenål, men på grund af alt det andet garn, der hænger ved siden af, det gør jo, at det er meget større, og det er derfor, de anbefaler en større hæklenål. Nå, men lad os lige prøve det med den her størrelse hæklenål og se, hvordan det går. Okay, garnet er allerede på hæklenålen, og så starter vi med nogle luftmasker. Trækker det lige igennem her, nummer 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, her har vi så 10 luftmasker. Og her kan du se, det er altså en god bredde. Og det er faktisk utrolig nemt at hækle det her. Jeg havde faktisk troet, at den her hæklenål var for stor, men det går faktisk virkelig godt. Det går virkelig nemt. Så har jeg lige lavet 2 luftmasker til. Så går jeg tilbage med halvstangsmasker. Og nu har jeg altså 3 på hæklenålen. Og trækker det så igennem alle 3. Og det går også meget nemt. Men her kan du se, at jeg nærmest skal følge mig frem for at se, hvor den næste maske er. Og det er jo fordi, det nærmest er umuligt at se det her på selve garnet. Det er jo bare så fluffy, så det er svært at se noget. Ah, jeg tror, jeg har fundet det. Så lige det her, det er altså lidt besværligt. Det er sådan lidt held, hvis man kan finde selve masken. Så jeg tror for den næste række, i stedet for at gå ind i selve luftmaskerne, vil jeg i stedet gå imellem halvstangsmaskerne. Da det jo er større huller, tror jeg, det bliver meget nemmere. Som sagt må jeg indrømme, det her det er lidt besværligt. Men det går nok. Det er jo bare fordi, det er meget svært at se og finde selve maskerne. Altså det er jo bare alt det her fluff, der ligesom er i vejen. Og så er selve garntråden jo meget tynd. Det føles også meget stramt, men jeg tror også, det bliver meget vamset og varmt at have på. Nå, men jeg tror, at det bliver nemmere efter den her række. I den næste række behøver vi nemlig ikke at gå ind imellem de små masker. Og det går nemt her med halvstangsmaskerne, men det er stadig svært at gå igennem der, hvor der er en luftmaske. Altså du skal nærmest følge dig frem i stedet for at se der, hvor du skal gå igennem. Det kan faktisk godt være, at det her garn det er mere egnet til at strikke med. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Her har vi altså en række med halvstangsmasker. Og jeg tror, det er cirka 3 cm højt. Meget blødt og varmset, og jeg tror meget varmt. Nå, men jeg fortsætter med 2 luftmasker for højden og vender sig om. Og så går vi så tilbage, altså baglæns. Nej, ved du hvad, jeg tager faktisk 3 luftmasker i stedet for. Og det er jo fordi, vi går lidt dybere ned. Altså, vi går jo ikke imellem maskerne i stedet for. I stedet for går vi ind imellem, altså imellem de her store huller her. Altså ind imellem de forrige halvstangsmasker. Her kan du se de store åbninger. Og jeg tror, det kommer til at gå meget nemmere på den her måde. Det går jo meget nemmere nu, hvor vi ikke behøver at lede efter selve maskerne. Så nu går det meget nemmere med det her slags garn. Og fordi jeg går lidt dybere ned, altså lidt længere ned, end jeg gjorde i den forrige række, har jeg jo valgt at lave 3 luftmasker. Altså 3 i stedet for 2. Altså her kan du meget nemmere se åbningen, altså der, hvor du skal gå igennem.
Altså, det går jo meget nemmere her i den anden række. Du kan se, at det går meget nemt nu. Og så lige den næste her. Og så den her. Og jeg ved ikke, om du kan se det, men altså mine fingre her til venstre, dem bruger jeg ligesom til at finde det næste hul. Altså den næste åbning, jeg skal til at bruge. Og her er vi så kommet til enden af den her række. Og her kan du se luftmaskerne fra den forrige række. Der går vi bare igennem og laver en halvstangsmaske. Og nu er vi så færdige med den anden række. Og så fortsætter du med tre luftmasker. Vend det om. Og så fortsætter vi på samme måde som før med halvstangsmasker. Og vi laver dem ind imellem halvstangsmaskerne fra den forrige række. Nå, men jeg fortsætter lidt, og så vender jeg snart tilbage. Jeg tror, jeg hækler lidt videre, indtil jeg skal til at bruge den næste garnnøgle. Okay, så vi er så færdige med den første garnnøgle. Og her kan du se, hvordan det er kommet til at se ud. Og med 10 luftmasker som basis er det faktisk blevet ret bredt. Og det ligner bare en stor firkant nu, så selvom jeg bruger 2 garnnøgler til, er det stadigvæk ikke langt nok til et halsterklæde. Så jeg tror faktisk, i stedet for vil jeg faktisk begynde forfra. Lad mig lige åbne den her anden garnnøgle. Så jeg starter nu med den her blålige farve. I stedet for, så tager jeg kun halvdelen af bredden. Det vil altså sige 5 luftmasker i stedet for de forrige 10, og selvfølgelig plus 2 for højden. Så jeg starter her med den blålige, og så senere hen vil jeg så travle den lille af op, så jeg kan bruge det her garn. Så altså, det er jo klart, med det her garn skal du altså ikke lave det for bredt. Eller hvis du gerne vil have det bredt, skal du bare købe meget mere garn. Nå, men jeg starter, og det var så 2, 3, 4 og 5. Okay, det ser faktisk meget smalt ud. Men jeg tror faktisk, det kommer til at se bredere ud, end du tror lige nu. Okay, og jeg tog lige 2 luftmasker for højden. Og så går jeg ind her, altså tilbage med mine halvstangsmasker. Og det var så den anden. Og den tredje. Og den fjerde. Altså det var den fjerde. Og her har vi så den femte. Det her, det er altså vores første række. Nå, men jeg hækler lidt videre, og så vender jeg snart tilbage. Så er jeg her igen. Og det er faktisk gået lidt bedre end før. Du kan se, at det virkelig begynder at ligne et halsterklæde. Før der lignede det jo bare en firkant. Lad os lige prøve at sammenligne de to stykker. Altså lige nu har jeg cirka den samme højde, som jeg havde med det lyserøde projekt. Og jeg er cirka kommet halvvejs med den her garnnøgle i det blålige projekt. Nå, men jeg fortsætter, og jeg vil bruge alle 3 garnnøgler. Så er jeg her så igen. Og du kan se, at jeg har brugt alle 3 garnnøgler. Og jeg har en længde på cirka 150 cm. Det er altså ikke et tubehalsterklæde, det er bare et helt almindeligt halsterklæde. Og her kan du se, hvor vamset og fluffy det er. Og så er det altså meget svært at se selve maskerne. Og hvis du spørger, hvorfor jeg ikke startede med den lilla, altså den lyserøde farve, så havde jeg bare lyst til at putte den her i midten. Så lige da jeg var blevet færdig med den blålige farve, så travlede jeg bare den lyserøde skråstreg lilla farve op. Altså jeg startede med den blålige, så den lilla og så den her grålige farve. Og her kan du så se garntrådene, altså der, hvor farveovergangen var. Og dem skal jeg selvfølgelig skjule. Men ellers er det her halsterklæde faktisk færdigt. Men brug endelig kommentarsektionen til at fortælle mig, hvad I synes om det, og også hvis I har nogle gode tips. Brug den også til at foreslå andre projekter, I gerne vil se her på siden. Husk at give os en thumbs up og tryk endelig på den sorte subscribe-knap, hvis I gerne vil abonnere og automatisk høre om vores andre projekter. I kan også trykke på notification bell øverst til højre. Men ellers håber jeg, at vi snart ses igen. Hej hej!